Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. Ja. I dag der skal vi lave en gavehaul på vores julegaver. Så ja, vi kan lige så godt starte med det vi har på lige nu. Bæltet. Vi har bare fået det samme. Dickies bælte. Og så, ja, det er vi meget glade for. Så videre. I kan se mit gamle bælte her. Ja. Det var sådan et virkelig billigt et. Som vi ses til næste ting. Ja. Næste ting. Okay, nu er det her grip tape. Bare helt sort grip tape. Og I får se, hvad det skal bruges til senere. Så det var det. Nu har vi fået en ørering fra Bipholm. Hvordan man udsætter det, I don't know. Men det er den samme. Sølv. Holy moly, den er fed. Sådan en sølvring. Yay. Så den kommer vi også til at skifte i morgen, tror jeg. Det bliver godt. Og, okay, det har Sivert ikke lige fået, fordi han gider ikke så meget basket mere. Så jeg har fået den her Molden. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det. Basketball, som jeg har ønsket mig, som jeg er meget glad for, så ja. Okay, jeg har fået den her Sten og Stoffer bog. Ja. Den har jeg fået, og ja, den ser egentlig meget sjov ud, men ja, videre til næste. Så har jeg også fået en Dickies hue, som passer meget godt til mit bælte, den er sådan blå. Og rimelig fed. Så, og den er jeg meget glad for. Okay, vi har simpelthen også fået en Carhartt-hue hver. Så vi er også glade for. Så jeg tænker bare, at den her på resten af videoen. Ja, så jeg har ikke fået pakket min ud der, Karl. Så Killer Patch Fly til skateboard. Ja, knæbeskytter. Fedt. Virkelig fedt. Noget vi har ønsket os. Vi mangler virkelig nogen. Men videre til næste ting. Okay. Nu er vi nået til. Han har simpelthen fået en helt sort Jesper-taske. Ja! Den er faktisk virkelig. Jeg har fået en mørkegrøn Carhartt-taske. Jeg trængte virkelig til en ny skoletaske. Den her, jeg kan bygge en skateboard på. Den er jeg meget glad for. Ja. Klik. Nu er det, I kan se, Carhartt igen. Starter med skaterhæfte. Jeg ved godt, der er rigtig meget skate lige nu, ikke? Men flips, det er jo det bedste. Men man kan ikke rigtig ønske sig så meget med flips. Når man bor i en lejlighed, som vi gør. Så har vi fået en Polar Wax, Skate Wax til. Ja, I ved, hvad en wax er. Så har vi bare fået nogle stickers. Sidewalk stickers. Chocolate. Ja, sidewalk, ja. Så har vi også nogle Polar og andre sidewalk stickers. Men det er lige meget. Og så nu til den bedste ting, der nok er en Spitfire skate. Ja, det har jeg så heller ikke fået opnået, men en Spitfire skate tool. Det er jo en stikkonge. Den her, som jeg har fået igen, Dickies, ja, der er mange af de samme mærker. Sådan en her skuldertaske, som er meget fed. Jeg har min Nike, så på grund af, jeg har virkelig brug for en, på grund af jeg gik med min telefon i lommen, og jeg har mine bukser har ofte nogle meget løse lommer. Nu er vi nået til sidste år. Også fedeste ting. Nyt skateboard, baby! Og det var det, vi fik grip-tapen til, så for Polar igen. Polar begge to. Der er meget de samme mærker, ja. Så jeg fik grip-tape til. Det her er et fed board. Så skal jeg bare putte grip-tape og... Det er helt synd at slide det her, er det ikke? Det skulle da helt synd. Og så har vi jo også, fået skate tool til at putte trucks og det hele på. Ja. Men det var egentlig bare det. Ja, så vi ses i næste video. Ja. Husk at like og subscribe. Det har vi sat ret stor pris på, ikke?
Mind du. Ja, husk at gøre det der. Husk at gøre det. Ja.